som vi ikke kan finde ud af. Hvorfor er de ikke ligesom os? Og så kommer den der typiske racistiske indstilling blandt danskerne, som jeg oplevede i hele mit liv i USA. Racisme, det er jo, når man hele tiden finder fejl hos de andre, bebrejder de andre, tager afstand fra dem, ikke? Og derfor tager jeg mine børn ud af skolen, og derfor flytter jeg væk fra det her kvarter, ikke? Og på den måde presser vi de gode, hvide, retskaffende hvide i USA, fuldstændig som de fleste af jer, der kommer til den her koncert om 20 år, når I selv får børn, ikke? På den måde presser vi de sorte i milliontal ind i ghettoer. Og det er noget, vi er i gang med her i Europa i de her år. Fordi vi diskriminerer mod vrede og frygt, eller vrede og fjendtlighedsmønstre, ikke? Så det skal vi bare huske på, at brun, det er på overfladen, ja, vi kan alle sammen synge med på den der, vi skal elske hinanden, og brun, hvid, og altså øvrigt, mine bedste venner i Ku Klux Klan, ikke, er der noget, de altid starter en hver sætning med, så er det, jeg har intet mod brun, hvid, sort, rød, blå, gul eller grøn, eller hvad de nu siger, ikke? Og så 10 sætninger senere, så kommer det, bare ikke min datter gifter sig med en af dem, eller jeg skal gå i skolen med dem, ikke? Og så videre, ikke? Så, men nu har jeg, det har jo enorme omkostninger for de brune, dem vi diskriminerer imod, ikke? Det der sker, når vi, de vokser op i det her samfund, et samfund, der minder i en stigende grad om USA, hvor vi hvide hele tiden går rundt og tænker dårligt om dem, afstandtagen, bebrejden og hele tiden finder fejl hos dem. Ja, eftersom vi sidder på magten, så tvinges børn, de sorte børn i USA, de brune børn i Danmark, meget tidligt til at indvendiggøre og altså internalisere, som det hedder, vores negative tanker om dem. Men det resultat, de følger hinanden, cirka sorte og hvide børn, op til 4. klasse, der klarer de sig lige så godt, lige godt. Og derefter begynder de sorte børn at miste selvtillid, troen på sig selv, troen på deres egen fremtid, og så falder de bagud i skolen, falder og begynder at droppe ud på gaden, ikke? Bliver umotiveret i skolen og så videre, ikke? Og kommer ind i bander, og så pludselig har vi det samme i Danmark, som jeg har oplevet i 30 års bandekrig i de sorte ghettoer i USA, men som I ikke oplever blandt indvandrere i USA, som amerikanerne jo integrerer sig med. Så må jeg så slutte af med, når jeg siger de brune her, ikke? Og jeg burde egentlig ikke sige, at nu arbejder jeg sammen med en sort i USA. Når vi har de workshops, så prøver de sorte at sidde og konkludere og finde ud af, hvad er det, alt den her undertrykkelse har gjort ved os, som får os til at tænke negativt om os selv. Og her er nogle af de konklusioner, som jeg tror mange af jer brune i Danmark vil nikke lidt genkende. Jeg har lige oversat det her med maskineoversættelse for 10 minutter siden, fordi jeg havde det kun på engelsk. Internaliseret racisme er den vigtigste måde, som vi tvinges til at videreføre og acceptere vores egen undertrykkelse på. Det forhindrer os som brune mennesker fra at realisere den enorme intelligens og magt, vi i virkeligheden er i besiddelse af. På det personlige plan har det været en væsentlig årsag til de smertelige og umulige relationer, som vi ofte har til hinanden. Det der har været et problem, som ingen har været i stand til at løse, og mange har været fortvivlet over. Ikke? Nogle mønstre af internaliseret racisme er blevet så velkendte, at vi selv accepterer dem som en del af vores brune kultur. Vi siger, det er den måde, vi er på. Altså mange siger for eksempel, at det er islam, der gør det, og sådan tænker jeg, det har jo ikke noget med det at gøre, det ved jeg for at være en del af kritisk muslim, og det er en del af kulturen, ikke? Og i stigende grad en del af undertrykkelsens kultur, ikke? Resultatet af disse ledelsesmønster, skabt af undertrykkelse og racisme udefra, udspiller sig på de to eneste steder, hvor det er sikkert at gøre det, nemlig over for vores egne medlemmer af vores egen gruppe, især over for dem, som vi har en vis magt over eller kontrol over, nemlig vores børn. For det andet over for os selv gennem alle slags selvnedvurdering, manglende selvtillid, isolation, angst, følelse af afmagt og fortvivlelse. Og så skal jeg lige nævne tre punkter, og så har de en masse punkter, hvor
men jeg kan ikke have tid til dem alle sammen her. Individuelle relationer, ikke? Internaliseret undertrykkelse får os til at afreagere vores følelser af vrede, frygt, frustration, magtesløshed på hinanden, på andre brune mennesker, ofte dem, der er allertættest på os. Vores børn, nummer to. Vi nedvurderer vores børn med voldsom kritik og fejlsøgningsudstyr, der har til hensigt at rette dem op, men i processen ødelægger vi deres tillid, selvtillid. Og det kan vi jo så i stigende grad se i skolerne. Øvrigt ser vi det så ikke i samme grad i muslimske friskoler, men det er så en helt anden sag. Og så vores egen indlæring, det som gør, at de brune i USA og her falder bagud i skolesystemet. Læring og tænkning er stærkt påvirket af internaliseret undertrykkelse. Her har racismens dybe følelser, nu er jeg færdig, af magtesløshed, gjort det meget fokusere på langtrækkende mål med en forsinket belønning. Vi forhindrer sig samfundet fra at tænke korrekt, og kan ofte ikke se klart, hvad der er galt og hvad der skal gøres. Vi handler følelsesmæssigt. Det er den mest effektive måde at gøre os magtesfulde, og, eller gøre vores egen magtesløshed og ineffektivitet ordner. Jeg fik ikke oversat det særlig godt. Ikke? Jeg håber bare, at ellers gå ind på min hjemmeside og se det for jer, der er interesseret i det. Men det, jeg ved fra USA, de her konsekvenser for dem, vi undertrykker, de sidder livsvarigt og styrer deres liv resten af livet af. Og meget af det, vi ved i dag, reagerer på i Tingbjerg og så videre, og bandekrig og så videre, ikke? Det har jo at gøre med den undertrykkelse, vi har skabt omkring os. Ikke? Det er vores undertrykkelse, vi ser i de ting. Ikke? Men det er det, jeg mener med det her. Det er meget svært at sige, vi er bare brune og hvide og sorte og røde og så videre, ikke? Vi må lære at tage ansvar for vores racisme, ikke? Og jeg plejer her at tale en hel del om min egen racisme, men det har vi ikke tid til i aften. Tak for jer. Tusind tak til Jakob Holt. En virkelig vigtig stemme på det her område. Jakob, jeg overværede for første gang et af dine foredrag for 30 år siden på Værbro Skole i Bagsværd. Tusind tak. Jeg er Helsingør Gymnasium i 94, hørte jeg dit amerikanske. Nej, det var i 92. Jo, 92. Og hvad kan vi så gøre ved det her? Det vi kan gøre, det er at tilbagevinde definitionsretten over os selv. Det er os, der bestemmer, hvordan vi bliver fremstillet. Og det er det, bevægelsen Brun eksisterer for. Yes, sir. Også for et kærligt sted, altså det er jo vigtigt, nu skal jeg stå sådan som den kvindelige. Selvfølgelig er der indignation og vrede og konsekvenser, men det er jo også et ønske, altså noget af det, der har slået mig ved at mødes med de her brune mennesker, det har ikke bare været i vrede og undertrykkelse, det har også været en følelse af lyst til at se, at der faktisk er enormt mange mennesker nu, som også ser brune ud, eller som har en platform i mediekulturlivet, som er begavet, som er skønne, som på rigtig mange områder blomstrer. Så det er noget af det, jeg tænker ved brun. At der er basis for meget, meget fine energier, vil man sige, hvis man var spirituel. Ikke? Og det vil man sige. Apropos spirituel og blomstre. Nå ja. Vores næste kunstner spillede til mit bryllup for et halvt år siden. Og der fremkaldte hun tårer i hele selskabet. Hendes nummer startede med guitarstrengen knak. Men hun vendte tilbage med... Det er jo historien på dit liv. Guitarstrengen, der knap. Og du vendte tilbage. Men hun vendte tilbage med fornyet kraft og fik hele selskabet til at blive rørt over sine fortællinger.